Hvordan skal vi... Er der noget... Vi starter lige. Vi starter bare. Vi går bare lige på hårdt. Ja, det er Pride-uge. Det er Pride-uge. Velkommen til en stor klagedyst. Det er Pride-uge i København, og jeg hedder Rasmus Malver, og med mig har jeg som altid... Anders Stjernholm. Velkommen, Anders Stjernholm. Sådan der, vi skulle lige lave for dig. Fremragende. Ja, det er den store Pride-uge, men før vi gør det, så... Selvfølgelig rettelser. Så er selvfølgelig rettelser, hvor vi har fået en fantastisk en fra Tobias, som skriver, for det første er jeg stærkt utilfreds med, at Milfen over alle Milfs, Hannah Waddingham, blot bliver omtalt som shame-damen i jeres ellers fremragende podcast. Jeg forventer naturligvis, at den alvorlige fejl bliver rettet i næste afsnit. Jeg kan mærke, det er meget sjovt, men fuck nej. Jeg refererer til en fiktiv karakter, hvor hun er en naderen nonne, der ringer på en klokke. Ikke på, at han er Waddingham generelt, og det vil jeg jo gerne medgive. Der er måske andre MILFs, men vi er ikke, den her podcast er ikke den, hvor vi rangerer MILFs på global basis. Der kunne jeg godt forestille mig en masse klager. Ja, det vil give her mange klager. Det er en anden podcast, hvor vi gør det. Men selvfølgelig er Hannah Waddingham der et stykke med helt sikkert. Shame-damen er ikke. Nej, og derfor så er vi da også enige. Jeg vidste ikke, at det var Hannah Waddingham, der spillede damen. Jeg ved kun, at der er et meme om, at folk går rundt og siger shame. Jeg har ikke engang set memet og sådan noget. Jeg ser ikke Game of Thrones. Jeg holder ligesom op, fordi jeg synes meget, den gør det samme som dårlige sci-fi-serier med, at men så slår vi lige dem her ihjel, men de er ikke døde nok til, at de ikke kan blive genoplevet eller tilgå som og generelt, altså, hvis vi virkelig skal klage over Game of Thrones en eller anden dag, så hele sæson 8 er jo det største antiklimaks i underholdningshistorien måske. Fra sæson 5 begyndte det at gå drastisk ned ad bakke. Ja, jeg så noget af det første, fordi folk snakkede så meget om det, det var optaget i Nordjylland og sådan nogle ting. Så kunne det da være, der var noget interessant i det, ikke? Men altså, jeg føler, at jeg blev voksen, da Phantom Menace udkom, og jeg så den på premieredagen i England, og jeg bare kunne se, hvordan det her univers Star Wars, som jeg ligesom havde brugt så meget af mit liv på, så meget af min barndom på ligesom at tænke, hvor vidunderligt det var at tænke mig ind i, og al kanon og sådan nogle ting. Og så kommer der bare den her grådige mand med et dumt skæg, og introducerer sådan nogle helt og halvracistiske roller til bare, altså, der var jeg bare sådan, okay, nu gider jeg aldrig nogensinde til sci-fi ting igen. Phantom Menace, det var den første af prequels. Det var den første af prequelsene, ja. Det er den med Jar Jar Binks, som er den men altså Jar som... og lille Anakin. Jamen, fordi så kom så, at da de lavede hele etteren, teknisk set 4'eren, forfra med Daisy Fuentes, hvor man sådan, det er fuldstændig samme plot, bare lidt mere nuttede, marketable sidekarakterer. Fuck det her grådige fucking pis. Har de lavet 4'eren igen? Det synes jeg, de gjorde. Okay. Med Daisy Fuentes, det ved jeg ikke, der var forfra som Jedi-ridder. Og... Okay, jeg er slet ikke fulgt med. Jeg går ud af biografen der, og jeg har været 14 eller 15, jeg måske lidt yngre end det endda, og jeg går bare ud og jeg tænker bare, okay, voksne mennesker, man skal ikke stole på dem. Der er ikke nogen grund til nogensinde at stole på noget andet menneske igen. Nå, okay, Tobias, det var så alt muligt et svar på din klage. Nu sendte du os lige ud i Star Wars-klage. Det var derfor, jeg gerne ville have den med. Nej, det er rigtig meget i det. Men prøv at høre, det, at en skuespiller spiller en rolle, betyder ikke, at klagen omkring rollen eller referencen til rollen har noget som helst med skuespilleren at gøre. Separate the art and the person, det er det, jeg altid siger, når Remakes Ignition kommer på anlægget. Men gud, fordi det er der også rigtig meget på med de her mennesker, som siger, jamen, jeg havde da også overvejet at sige nej til nogle millioner for at hjælpe J.K. Rowling med at føre sin kamp imod transpersoner ved at tage noget i den 11. reboot af Harry Potter. Men det lå jeg lige værd med, for jeg vil gerne have pengene alligevel, John Lithgow. Men det skal vi ikke ind på. Således et par sideklager. Men dagens hovedhistorie er det Pride. Ja, og det er en dejlig uge. I går var der Pride på det plejehjem i København, hvor jeg er frivillig om onsdagen, som er et LGBT-fokuseret plejehjem, hvilket er ret fedt, det er slottet i København. Og det betyder ikke nødvendigvis, at de alle sammen er LGBT-personer, men at folk får det at vide, før de flytter ind, så dem, der kan føle sig trygge i det. Og det var faktisk en rigtig fed oplevelse. Der er nogle ret seje mennesker. Har du gang i en antiklage her? Det er tidligt. Nej. Der var også en tale, som havde fået 3 minutter, som gik på 11 minutter og begyndte at snakke om coronatiden og sådan noget, hvor der bare blev født. Ja, og der var en stripper, som de, jeg skulle lige kalde dem de indsatte, som de ældre sagde, de ville gerne have strip, fordi de spurgte, hvad vi gerne have på scenen, og så... Nej, hvor fedt. Ja, jeg synes også, det er noget af det, der er så underligt ved de... Der er nogle, når jeg bliver ældre, end jeg er nu, jeg skal sige gammel, så vil jeg bare være en gammel gris. Altså, fordi jeg føler lidt, at jeg har ligesom oplevet mine gamle grise, og så må man også på et tidspunkt komme til et punkt, hvor man kan være den gamle grise. Ikke at jeg vil røre ved folk, jeg overtræder nogle grænser, mere bare sidde og sige, at jeg vil gerne se en mandestripper.
Ja, okay. Og ham mandestriberen her, han var ligesom blevet briefet på, at det var et LGBT-plejehjem, og han skulle prøve at hive nogle mænd op, og han var ved med at ville hive gamle damer op, og det var sådan lidt akavet. Dude, læs på lektion, mand. Ja, det var lidt mærkeligt. Så var der en rigtig klage i det. Nå, men det var en god Pride. Ja, det var faktisk rigtig godt, ja. Og det er sådan, der er jo en masse små Pride til Pride'en, og der er i år Nørrebro Pride tilbage. Ja, ligesom sidste år, og året før det, og året før det, og året før det, og året før det. Nørrebro Pride er jo den her, som både har været... synes jeg så, at den var tilbage igen. Ja, fra sidste år går ud fra. Altså, det Nørrebro Pride, jeg har ikke været opmærksom på, at den har været væk. Nørrebro Pride har jo haft lidt forskellige liv. Copenhagen Pride, som er den store Pride, den som flest mennesker kommer til, og som jeg har siddet i bestyrelsen for, gik jo en overgang via Nørrebro, hvor man startede ved Nørrebrohallen, og så gik man ind til Københavns Rådhusplads, men så blev paraden for lang, så når folk ankom på Rådhuspladsen, var de sidste ikke afgået fra Nørrebro, den røde plads hedder det. Og derfor så fandt man ud af, hey, Frederiksberg vil også gerne have os over forbi. Og jeg var til sådan et arrangement for Frederiksberg Handelsforening på et tidspunkt, hvor de viste Google-søgninger på Frederiksberg. Og det er et af de tidspunkter på året, hvor der er flest mennesker, der søger på Frederiksberg og Frederiksberg Rådhusplads. Det er fordi, at den starter der. Så nu går man den vej udenom. Og det er der så nogen, som har fået til at være, at men det er jo på grund af muslimerne, at Copenhagen Pride ikke tør gå på Nørrebro. Hvilket selvfølgelig er løgn, og hvilket Copenhagen Pride udsender pressemeddelelse om hvert år. Ja. Så i starten var der så nogen, som lavede sådan en højere ekstrem Pride-ting, hvor at de lidt ville tage nogle regnbueflag med for at se, om de kunne få tæv. Og det kunne de ikke, så de holdt lidt op igen. Og så en af intern protestbevægelserne, fordi der jo findes jo, det er jo meget, som det er med venstrefløjen, at det er den der people's frontage-idea, så er der jo folk, der synes, at Copenhagen Pride er for kommercialiseret, eller at den er for hvid, så derfor så laver de så en for BIPOC, eller for ikke-hvide, som så er Nørrebro Pride. Som er mere antiracistisk, antifascistisk, antikommerciel. Ja. Og så vil jeg gerne lige komme med en intern protest. Ja. Der var ikke Nørrebro Pride sidste år på grund af mangel på frivillige, og det er derfor, at de har annonceret, hey, vi er tilbage, og det er derfor, at Anders i den her podcast siger, at Nørrebro Pride er tilbage. Yeah. Alright. Jeg anerkender. Jeg synes bare, at den har været der hele tiden. At Nørrebro Pride, ja, teknisk set har været der hele tiden. Den er mindre, og den har et andet udtryk. En af de historier, jeg godt kan lide om Nørrebro Pride, er et år, hvor en fyr spontant fyrer et konfettirør af, ja. Og forreste vogn stopper, ja. Og stopper musikken, og siger, det her konfetti skal lige samles op, før vi går videre. Hvor sødt. Ja, jeg troede, jeg troede, det var en anden historie, hvor der var en dame, som hverken er LGBT eller glad for ikke-hvide, som sagde, at hun tog derud for sådan en eller anden racistisk blog, og sagde hun, jeg identificerer mig nu som en sort homoseksuel, så jeg kan gå forrest. Mm. Og så har hun brokket sig lige siden over, at hun bare fik lov til det. Ja. Og det er sådan... Hvad, kan man bare det? Det kan man åbenbart, ikke? Hvis du vil gøre grin med konceptet. Det. Og det er jo sådan, hvis folk ikke forstår det, altså det er jo der, hvor jeg kan godt se det, ligestilling, det handler om, at vi skal være lige. Og så er der så nogen, der vælger det her greb, lidt a la kvoter i bestyrelser. Eller Blue Lives Matter. Her er nogen, som er mindre repræsenteret, de er en minoritet, der er presset i det her samfund, så nu lader vi dem gå forrest og være tydeligst i vores ting. Ja. Vi vælger en, segregering af menneskerne, der går denne Pride. De forreste er brune, og de er transkønnede osv. Til det er dem, der lige nu er frontlinjen i kampen for ligestilling for os alle sammen. Ja. Og man kan, hvis man vil være uenig med det her, kun være uenig i metoden. Ja. Så må man sige, men jeg mener ikke, at målet helliger midlet, og følgelig vil jeg være fuldstændig ren i mit udtryk i kampen for ligestilling. Men det er alt, der kan brokkes over. Ja, det er ikke diskrimination, det er ikke racisme, det er ikke alt muligt andet. Og nu nævnte jeg Blue Lives Matter, for jeg troede, du skulle ud i retning af den her med, at hvide mennesker påstår sig udsat for racisme og den slags. Og at folk med våben siger, at det også er synd for dem, at de kommer til at skyde mange mennesker, fordi de er så udsatte af den slags. I går til den her parade, som er relativt kort i forhold til den anden på plejehjemmet, der var det også dem, som er åbent LGBT-beboere, som ligesom bliver sat op foran i deres kørestole. Og i starten der var jeg faktisk lidt sådan, gud, skal vi nu også nogle ting? Men jeg kunne også godt se, i forhold til, hvor mange journalister og fotografer der var, så er det måske også meget fint, at det er lidt af dem, som der bliver fotograferet mest. Lad mig prøve en analogi. Ja. Og jeg siger prøve. Ja. Der er mulighed for at klage, venner. Det er jo den. Lad os sige, at vores fodboldlandshold lykkes med at vinde et eller andet igen. Ja. Og vi, danske fodboldfans, har jo for vane, at når holdet taber, så er de nogle tabere, der har tabt. Når de vinder, så er vi et land, der har vundet. Ja.
Men det vil jo ikke ændre på, at hvis de så kom i en åben bus og skulle køre igennem hovedstaden og hen til Rådhuspladsen, at de ligesom vil være i fokus som dem, der har været nede på banen og vundet whatever de har vundet. Selvom vi alle sammen er slet, det er vores, det er os, der kinda har vundet et eller andet. Men der er nogen, der er vigtigst. Ja. Og lidt på samme måde her er der er nogen i den her bevægelse, som altså har taget imod tørre tæsk fra fucking homofober og panser og så videre, og har kæmpet kampen, som nu er delvist vundet, der er mere ligestilling. Ergo er de forrest i optoget. Det synes jeg er en rigtig god analogi. Woo! Ja, jeg kan rigtig godt lide den, fordi det er jo sådan lidt, altså netop de her kommentatorer på Berlingske og så videre. Jeg vil også køre med i bussen, ellers er fodboldlandsholdet racister. Jeg vil stå op på balkongen. Hvorfor er der ikke nogen, der hylder mig? Du har ikke lagt en aflevering i den her slutrunde. Du havde intet med sejren at gøre. Det er udmærket. Du har max skrevet 15 anslag om, at du er utilfreds med startopstillingen, træneren har lagt. Du var ikke en del af det, Poul. Det synes jeg er meget god. Så lad os tage en anden klage, fordi den ser man også tit. Og der er et menneske, som er ved at blive stor på Facebook. Det er noget, man synes ikke kan klage over i sig selv. Men Kajsa Li Paludan er et politisk bekymret menneske, især omkring indvandring og islam og nogle andre ting, som er blevet enormt populære nu. Og hun kommer med den her pointe, som man har hørt før, at der er nogle jøder, der bliver bedt om at tage afstand fra Israels regeringspolitikker, ellers kan de ikke få lov til at gå med i Priden. Og ser vi i samme grad, at muslimer skal tage afstand fra diverse islamiske regeringer og lignende, for at de kan få lov til at deltage. Og det var i Roms Pride-parade, og det var netop den andre sendten til mig, så sådan for fanden, ja selvfølgelig. Og det er jo præcis det, som vi havde den her berlingske drevne hets mod Copenhagen Pride. Det er jo netop, fordi jeg sad netop i bestyrelsen, da vi begyndte at tage mange af de her corporate sponsors-rater ind, og hvor jeg netop kommer ind som den her markedskapitalist, og prøver at sige, at vi har den her milliongæld, og det her, det er en af vejene. Og mit store argument for, at man tager kommercielle interesser med i Pride'en, er ikke bare, at man får pengene, men også, så kan man stille nogle krav til de mennesker, der gerne vil bruge det her. Man kalder det jo pinkwashing, når folk bare sætter regnbuen på osv. Men for at være rigtig sponsor, så skal man opfylde nogle ting, hvor man blandt andet skal tage stilling til de her ting. Og det er jo netop det, som der under Lars Henriksens formandskab blev startet den her shitstorm, hvor Berlingske siger, nu handler det pludselig om, at en af de ting, man også skal tage stilling til, det er Israel-Palæstina, hvilket det selvfølgelig ikke var. Det var et spørgsmål om, er I medvirkende til væbnet konflikt noget sted i verden? Som Mærsk jo blandt andet er, og det er en helt anden historie, ved at transportere våben og våbendele, Therma og sådan nogle ting. Og dem har man hele tiden ville sige nej til. Det er Therma, som laver de her, som der har været en aktion siden sidste uge og så videre. Og det får Berlingske så til at vise, se, Copenhagen Pride hader jøder, og den slags, og så ender det med, at Lars Henriksen, han må gå af. De håndterede den heller ikke godt i pressen, men det er min sædvanlige kritik af, at når du har de her helt og halv venstreorienterede organisationer, så skal du først lige mødes med triumviratet, og så skal triumviratet høre hovedbestyrelsen og så videre. Men så hovedpunktet er, at du alle mener, der hold i klagen over, det er at jøder skal gøre mere end andre. Jøder skal ikke gøre mere end andre. Nu har jeg jo ikke, altså, det er Pride er jo, dengang jeg var i det, var det jo kun frivilligt arbejde. Nu har de penge nok til at kunne have nogen ansat. Ikke? Og det var i 2008-2009, jeg var i bestyrelsen, måske også sige. Så vi er relativt nye organisationer, som drives demokratisk af medlemmerne, ligesom partierne plejede at blive, og ligesom nogle partier stadigvæk bliver. Så man kan ikke bare sige, altså, det er jo klart, der bliver stillet krav til, og især folk, der vil gå med i en parade. Jeg var på News i 2012 stykker, eller sådan noget, måske lidt tidligere, i forbindelse med, at Dansk Folkeparti ville gå med i den. Hvor Dansk Folkeparti så også kom til at sende nogle interne mails ud, hvor de ligesom også afslørede, at de stadig var lige så homofobiske, som de hele tiden har været, men de ville gerne have nej til at gå med i Pride'en, så de kunne udstille sig selv som ofre igen. Og det prøvede de så at gøre, hvor jeg ligesom tager ud på News og sidder helt stille og roligt over for deres daværende ligestillingsordfører og siger, prøv at høre, det der er sket er, I har sagt, at I gerne vil gå med. I har ikke hørt noget fra Pride endnu, fordi at den endelige line-up ikke er kommet. Der er en gruppe på Facebook, som der er rigtig mange af, som siger, at de ikke vil have DF med i Pride'en. Jeg synes, du skal tage den her mulighed til at sige, hvad er I stolte af at have gjort for os? Det her er en parade om stolthed for bevægelsen. Hvad er I stolte af? Ja. Og der var ingenting, for de havde ikke overvejet nogensinde at få et kritisk spørgsmål. Og det er da også uheldigt, at jeg skulle derud som en anden interviewgæst og stille det kritiske spørgsmål. Man skulle tro, at de havde nogle ansatte på en nyhedsstation. men hvis man har hørt et afsnit af Klagedysten før, så ved man, at det er jeg ikke fan af. Og det er jo lidt det er. Ikke? Selvfølgelig
Altså, der er sådan nogle som Sabar, som jo netop hjælper unge fra minoritetsetniske grupper og sådan noget. Ikke? Altså, de skal tage stilling til præcis de samme ting. Ikke? Og har jo også en holdning, for det er jo stadig protestparade. Så det er den historie. Og der er generelt, synes jeg, i den her debat, der altid kommer til Pride, når man tager venstrefløjen nok afstand til islam, er sådan lidt, tager højrefløjen nok afstand til kristendommen. Ja. Jeg mener jo som religionskritiker, at begge har lidt nogle mundkurve på, giver sig selv lidt intern censur, fordi de er bange for at fremstå intolerante over for religion, hvor man sådan lidt, det er fordi, vi ikke kritiserer religion på linje med alle mulige andre politiske idéer. Hvis kapitalismen eller socialismen havde nogle af de her ting indfattet i deres kernetekster, så havde den kraftedeme ikke stået stille med kritik af det. Og det blev sådan helt komisk i politikken, hvor nogle gutter, nogle bi- og homoseksuelle mænd fra forskellige højrefløjspartier. Jeg tager den bare lige. Højrefløjens husbøsser skriver et indlæg. Jeg har ikke noget imod at bruge det udtryk, for jeg mener simpelthen, giv mig en klage. Giv mig en fucking klage. Bare prøv. Men når de så skriver, i vores øjne er det fuldstændig umuligt for LGBT-bevægelsen at have fælles interesser med en religion, hvis hellige skrifter og traditionelle læger igennem århundreder og til stadighed fordømmer homoseksualitet. Og det er lidt, kan I godt se det, gutter? For jeg tror ikke, at den anden religion er genstand for jeres citat her. Og det er det, der er det sjove ved det her. Det er, når de ikke vil sige, vi hader muslimer, og de så prøver at gøre det til en religion, og de så beskriver kristendommen. Og det er så fascinerende. Du slutter citater så med at legitimere drab på os, og man har det slet, det er I med på, at det er meget fint, folkekirken ikke siger den slags, men det står i kerneteksterne, venner. At det er en vederstyggelighed, og I skal lide døden. Afhængig af, hvordan man læser den og så videre, men ja. Og det er en vederstyggelighed, og de skal begge lide døden. Mænd, som ligger med mænd, som man ligger med kvinder, ikke? Eller mænd, som ligger med børn, som man ligger med kvinder. Det er jo netop det, ikke? At det er den her oldhebraiske, hvor der er nogle kristne, som siger, at det her, det betyder, at man ikke må være pædofil, og der er andre, som påstår, at det er, fordi man ikke må være homoseksuel. Og så synes jeg et eller andet sted, at de kristne alle sammen skal mødes, og så lige beslutte sig for, om det er den ene eller den anden. Fordi der er nogen, som siger, at det er den ene, og der er nogen, der siger, at det er den anden. Og det er jo lidt det her, nu siger du, at folkekirken ikke siger det ting, selvom nogle af dem jo gør det, og så er der nogle andre af dem, som ligesom tager en kæmpe stor flag. De siger ikke, at I skal dø. Nej, det er rigtigt. De kalder også kun nazipartiets stormtropper. Og det er bare sådan lidt, kære venner. Altså, hvor mange gange skal I have lignelsen om splinten og bjælken? Hvor mange gange skal I høre på bjergprædiken om Jesu, der siger, elsk nu jeres fjender og så videre, for at I gider at kigge lidt fucking indad? Du kan ikke stå fra et kristen romantiserende glashus og kaste med sten imod islam uden at ligne en idiot. Og det er lidt det, ikke? Altså, og jeg er meget efter LGBT plus Danmark, som netop prøver lidt at omfavne de her mennesker, og jeg forstår også godt, at når man sidder i en anden rimelig demokratisk organisation, så skal man jo også prøve ikke konstant at blive kaldt venstreorienteret, men der kommer også bare et tidspunkt, hvor jeg synes, det er problematisk, at man deler de her ting, uanset om en af de her borgerlige bøsser så engang har været medlem af en bestyrelse. Og det er jo så også noget af det. Dem, der følger mig på de sociale medier og min dækning, kan måske også huske, at jeg lavede en video om den her Odense-sag, som var, at sidste år kom der en dom. Det var lige der, jeg begyndte at lave videoer i højformat og sådan noget, hvor at TV2 Fyn var til stede i retslokalet, og det var en sag om hadforbrydelser, og der har TV2 tidligere afvist at lave nogen dækning af det. Det er noget af det, som jeg har arbejdet med i 20 år, siden jeg blev udsat for min første, og kæreste og sådan nogle ting, blev udsat for dem. Alle bøsser på min alder har enten selv været udsat for det, eller har været til stede, eller har haft kærester, som har været udsat for det. Det var ligesom en ret almindelig ting. Og det undrer mig, at TV2 Fyn var så interesseret i det, fordi TV2 ligesom konsekvent snart har tilskyndet det ved ligesom at kalde os pædofile og sige, at det er os, der er problemet, og at politiet selvfølgelig gør alle de ting, de skal gøre. Danmarks Radio har også ligesom forfalsket tal og sådan nogle ting, for at få det til at se ud, som om de ikke eksisterer. Det viser sig så, da dommen falder, så snart dommen falder, så begynder TV2 Fyn at køre sådan en, det er muslimer. Og jeg tænkte, det lyder mærkeligt, så jeg betaler de 150 kroner for en kopi af dommen. Og så kan jeg se, hvordan det er en kridhvid dreng, som hedder et kridhvidt dansk navn, som er blevet radikaliseret på en højreekstrem hjemmeside, hvor man kan gå ind, og der kan du også gå ind lige nu, for det synes politiet er helt i orden, og finde den nærmeste gruppe, som overfalder homoseksuelle mænd. Hele den situation her, med at og TV2 tager den information, de ved alt det her, de har siddet i lokalet, og så lyver de det om til, at det er muslimer. Og
Så hører jeg så på Danmarks Radio, det program, der hedder Tabloid, at så er Jakob Hersken fra TV2 Fyn, som er ham, der er redaktør, som har besluttet sig for at gøre det her. Han fortæller om, hvorfor han synes, det var så vigtigt at fortælle verden, at det er muslimer. Danmarks Radio har selvfølgelig ikke læst dommen, fordi det ville være for besværligt, så de udfordrer ikke hans løgn. Men han siger så, jamen det var fordi, jeg så, at Sikander Siddique, han havde sagt, at det nok var nogen, der var blevet radikaliseret på en højere ekstrem side, og det vil jeg modbevise. Men det kan han jo ikke, han kan kun lyve om det. Det er det. Han har løjet i sin modbevis, og så går han på Danmarks Radio for at forklare, hvordan han nu har vundet den her. Jeg skal da gerne indrømme, jeg bliver da også skræmt, når Sikander har ret, men du er da nødt til at give, at Sikander har ret. det er sådan lidt... Og det er jo det, der... Altså, og det er så sindssygt en historie, fordi jeg talte med Jakob, og jeg talte med hans journalister, og sådan, vi ved alt det her. Men det, som de har gjort, det er, at dem... Fordi den hvide dreng her, han sætter det hele op, og han kalder ligesom, han siger, nu skal vi ud og tæve nogle pædofile, og den hvide dreng går så i klasse med nogen, som ikke er hvide. Den hvide dreng er et halvt til et helt år yngre end flere af de andre. Så på gerningstidspunktet, så er han under den kriminelle lavalder. Så straffesagen har primært kørt mod de ikke-hvide. Grunden til, at de så ikke bliver dømt for en hadforbrydelse, det er, at det hele vejen igennem er dokumenteret, at han havde sagt til dem, at vi skal ud og tæve nogle pædofile. Og de af dem, som ikke gav op på tidspunktet, de var sådan lidt, okay, er det her en pædofil? Ham, der hedder os mere ned, siger, det er en pædofil. Og det er jo ikke en hadforbrydelse at tage ud og tæve helt pædofile. Men fordi TV2... Nå, ja, okay. At det er stadig en forbrydelse, det er stadig vold. Ja, godt nok. men det er bare ikke... Du får ikke strafskærpelse på had. Men fordi TV2 Fyn har løjet så meget om det her, så går LGBT+ Danmark ud og angriber muslimer og siger, at det skal selvfølgelig ankes til landsretten, fordi at det kan jo ikke være rigtigt. TV2 Fyn lyver også om, hvad der er sket, selvom der bliver vist videoer og sådan nogle ting. Så siger de, ja, der blev råbt homo og sådan nogle ting, hvilket det ikke sker, fordi de tror, jeg er pædofil. Så de opfinder en masse ting, som skulle for det her. Den er blevet anket til landsretten, og kommer på landsretten, Østerlandsret, men i Odense, den 21.9. til den 24.9. Det kommer til at dække, når vi kommer til det. Men mange politikere gik ud og krævede, at man skrev lovgivning om, sådan så folk, som i det her tilfælde, bliver ramt af det. Selvom det hele er baseret på en løgn, forfattet af en TV2 Fyn-redaktør. Det er fucking vildt. Og det er jo igen, det her med, at domstolen i Danmark er så lukket. Jeg er den eneste, der har dommen, fordi jeg har betalt 150 kroner for den, og så har jeg prøvet at dække den. Men der er så mange, der går ud og reagerer på det her, og danner sig holdninger, baseret på, fordi at de andre journalister gider ikke selv tage derhen. De ved jo, når jeg er Jakob Hersken fra TV2 Fyn, han er der, og han siger jo de her ting, så må det være det, der er sket. Så hele den her med ligesom at blive taget til indtægt for had mod personer. Nu var der den her Berlin-sag, hvor at vi var en masse, som var ude til den her minde-ting, hvor det var også ligesom det gennemgående budskab. Det var, at folk var ikke tilfredse med, at højere ekstreme og SF og Socialdemokrater var begyndt at bruge os til at angribe for eksempel muslimer. Fordi også LGBT-personer, ja. Også der var til stede ved mindehøjtideligheden. Så ja, til ligesom at angribe en anden minoritet, som også bliver udsat for meget had. Fordi at de samme, hvis det så i mindste var nogen, som ellers kæmpede for vores rettigheder, ikke? Men de går lidt fra at foreslå, at vi ikke skal have ret til at eksistere, til at bruge os som argument for, at siger, at nogle andre ikke skal have lov til at eksistere. Yes. Så lad os springe til sagen. Den er højaktuel, fordi det var i forgårs, at Morten Messerschmidt havde besluttet sig for, at Folketinget skulle have en hasteindkaldelse og forespørgsel og debat om pseudokrisen i Ceuta. Det er ikke Mortens ord, det er mine. Morten mener jo, at Europa blev angrebet af 72.000 desperate afrikanere, der gerne vil have et arbejde. Det var også det TV2 skrev. Og vi andre kan måske godt se, at Europa blev angrebet af Trump, Putin, Israel og Marokko, som gerne vil have en skandale, og Morten hoppede velvilligt med på det. Det gjorde han. Så nu skulle Morten og Mette stå i Folketingssalen og slås om, hvem der kunne tale grimmest om muslimer, og det blev den farce af et politisk teater, man kunne forvente. Ja. Men farcen var så ikke slut ved selve den her debat. Til dagen efter skulle der så stemmes om sådan nogle resolutionstekster, et eller andet. Forslag til vedtagelse hedder de. Yes. Og det er jo sådan så, at når man har haft en forespørgselsdebat, så kan man så også vedtage noget, sådan så Folketinget bliver enige om en ting. Og der har du som regel, at dem, der er på den ene side, de foreslår en ting, og dem, der på den anden side foreslår noget andet. Yes. Så stemmer man først om det ene forslag, for eksempel regeringens eller så videre, og hvis det bliver vedtaget, så ryger de andre væk. Yes. Og der var vist nok tre på bordet onsdag formiddag, og meningen, det som alle egentlig godt ved, er, at nu møder vi ned 109 mennesker i Folketingssalen, der er clearet lidt på kryds og tværs, og vi vil ikke kunne blive enige om en eneste af de her 3 forslag. Men så sker der det, at der er nogle DF'ere, og vist nok også Jacob Heiss,
der glemmer at stemme, og dermed bliver regeringens forslag til sådan en tekst vedtaget. Og det var det første forslag, så det vil sige, at de andre to frafaldt. Yes, og det lyder måske lidt latterligt. Det er, fordi det er det. Ja. Det er, fordi det er her latterligt. Men det er jo altså Morten Messerschmidt, der gerne vil have hele det her teater op at køre, og nu har han så ikke styr på sine egne tropper, som glemmer at komme ned og stemme, og derfor ender regeringen, som ikke er DF's forslag, med at blive vedtaget. Og det her, det er regeringen, det er ikke støttepartierne, det er de partier, som sidder i regeringen, som Socialdemokraterne, SF, jeg skulle lige kalde noget helt andet, Moderaterne og Radikale, som har stillet et lidt løst formuleret forslag. Det er afgørende, at der er kontrol med EU's ydre grænser, og så videre. Ja, kæmpe bla bla, ikke? Ja, det er virkelig sådan en bla bla. Hvor at dem bliver så vedtaget med 54 stemmer mod 52, og dem, der stemmer imod, er Venstre, DF, Liberal Alliance, Konservative, Enhedslisten, Danmarksdemokraterne, Alternativet, Borgernes Parti og Nadja Isaksen, men ikke Jacob Harris, som ikke var der. Ja, så man kan sige, at klagen her er jo egentlig ikke... Jeg mener det jo ikke. Jeg synes, der er lidt en klage i hele det her clearingssystem. Det kan man sige, og så er der en klage over, at Dansk Folkeparti ikke har styr på deres parlamentariske arbejde, men det har jeg svært ved som sådan at mene, som en egentlig klage. Bliv endelig ved med at være nogle fucking dilettanter. Men det er også lidt det her med, at de clearer, fordi i andre, altså i demokratier, har man jo netop den her med, at det er en sport at få folk ind, og sørge for at holde på folk. Vi har alle sammen set sådan noget filibusters i det amerikanske og så videre, og folk, som rejser fra byen for tidligt. I øjeblikket er der en republikansk medlem af deres kongres, som er på en eller anden måde sygemeldt og eller død. Og fordi han ikke er der, så kan de sætte nogle andre ting på dagsordenen. Det samme med Lindsey Graham, hvor hans søster er der, men ikke rigtig kan løfte nogle af tingene. Så derfor så kan man nu så ændre det på det hele. Hvor i Danmark så er det slet, så aftaler vi bare, at I ikke gør noget, så lader vi være med ting. Og det har jo ikke altid været sådan. Der var jo altså i sluttertiden, jeg tror, det var CD's formand, eller sådan noget lignende, som okay, det er godt nok en historietime, den her. Det er det. Han sad fast i noget kø på Helsingør-motorvejen, så han kunne ikke nå ind, så derfor så tabte regeringen en afstemning, osv. Der kunne godt være meget mere demokrati og drama i det her. Men er det jo ikke netop derfor, vi har clearingssystemet, sådan så Folketinget kan vedtage ting, uden at alle 179 skal være der? Jo. Og igen, Folketinget, grundloven siger, at 90 mennesker skal være der, så de skal bare være halvdelen skal være der. Men det er et spørgsmål om at beskytte de gamle partiers magt, frem for at have det system, vi har sat op i grundloven, som er, at hvert medlem er individ. Så synes du, at clearing det skal skride? Ja, for fanden. Og så skal alle 179 være der? Alle dem, der har lyst til at stemme om noget. Og så skal de i gang med at spekulere i det her. Fordi problemet er jo netop, at de vedtager så meget lovgivning, fordi de har clearingsystemet. De vedtager meget mere lovgivning end rigtige demokratier, fordi de ikke rigtig behøver at gøre noget. De ved ikke rigtig, hvad det handler om. Så derfor så har de ikke behøvet at sætte sig ind i det. Det er en helt anden klage. Hold kæft, mand. De der 3 måneder, jeg arbejdede i Folketinget, der nåede jeg også at blive forbandet over, når jeg talte med diverse medlemmer, som ikke anede, hvad de havde stemt ja eller nej til. Hvor jeg var sådan lidt, det kan ikke passe, mand. Vi er 10 mennesker i Alternativets folketingsgruppe. Vi briefer hinanden på alt, hvad jeg skal trykke på knappen om. Det kan ikke passe, at Socialdemokratiet havde på det her tidspunkt 40 eller sådan noget. Det kan ikke passe, at du ikke er nogenlunde briefet om noget, der ligger inden for dit resortområde. Og især de store partier, i forhold til, hvor mange medlemmer de har, altså de små partier, så der var en overgang, hvor netop Alternativet havde et medlem, så han var jo ligesom ordfører på alt. Han har en bedre undskyldning end dem, hvor de har 40, hvor de har altså sådan noget 4 medlemmer af retsudvalget, og ingen af dem rigtig forstår, hvad de laver. Det er så vildt. Nå, det er en klage til en anden dag. Det lyder meget sjovt med clearingssystemet og alt det der. Men altså, DF havde ikke helt styr på deres parlamentariske arbejde. Bevares det også 12. august. Det foregik og sådan noget, så det kan være, det var lidt for varmt for dem. Jeg tror faktisk, det var i dag, den 13. august, torsdag, at de stemte om det her. Så de mødtes kl. 10 i dag. Ja, undskyld. Det var i går, at de diskuterede. Ja, okay. Godt. Og så skal vi til Næstved. Ja, hvor der er nyt fra den her forfærdelige sag om et kvindedrab, hvor Anders og jeg har været nede i retten. Vi kender familien fra et selskab, og der har været en masse på det. Nu er der faldet dom, og manden, han blev dømt for uagtsom manddrab. Og han fik den maksimale straf inden for det, for 3 år og 9 måneder, og den absorberede så en tidligere betinget dom på 30 dages fængsel. Og her har jeg så en undren, som nok er en klage. Den her makker, der bliver dømt, han har også nogle tidligere domme, han har en masse indberetninger fra forskellige kommuner. Han er lidt ustabil, sådan fra et samfundsperspektiv. Vi ved ikke helt, hvad han kan finde på.
Så det aller sidste, dommeren skal tage stilling til, som vi sidder der, det er, skal han varetægtsfængsles? Der er 2 betjente, der er kommet for at tage ham med. Ja. Og der vælger dommeren at sige, nej, du skal ikke varetægtsfængsles. Ja, og det er ret interessant. Han anker den nemlig. Og det er først efter det. Han anker sagen, så det vil sige, at den er ikke endelig afgjort. Og det er derfor, det varetægtsfængsel er ikke bare direkte overgå til at skulle afzone. Og det var en af dem, hvor jeg sidder og splittet. Ja, fordi jeg undrer mig. Jeg tænker, det er usikkert, hvad ham her kan finde på. Hvad hviler den her beslutning på? Den hviler på, at den paragraf, som der skal træffes beslutninger om, er en af de her, vi vil gerne være hård mod kriminalitet, tanker om, at vi godt kan fængsle folk, selvom de ikke har fået en endelig dom. Og varetægtsfængsling er noget, hvor Danmark står uden for det gode selskab. Vi bruger det ekstremt meget, og vores fængsler er fyldt med folk, der ikke er dømt for noget, fordi vi bare varetægtsfængsler. Og det kommer vi tilbage til om lidt, når vi skal snakke om Tingberg-sagen. Fordi varetægtsfængsling er dybt problematisk. Det skal virkelig benyttes i undtagelsestilfælde, og vi bruger det alt for ofte. Og den her paragraf er en paragraf, som jeg ikke som dommer vil bryde mig om at bruge. Når det er sagt, så fordi jeg kender familien, fordi jeg har læst så meget om sagen, fordi jeg har været til de retsmøder, fordi jeg har hørt, hvad hans andre ofre har sagt osv., fordi jeg ved, hvad han ellers har været indenfor, så synes jeg også, det er dybt problematisk, at han får lov til at gå ud. Det er også problematisk, at advokaten, som mødte som hans forsvarer, løj for retten og sagde, at han ikke var udeblevet fra retsmødet i den her sag. Den advokat vidste, at han udeblev fra det første retsmøde, fordi det talte jeg med den advokat om på det sidste retsmøde. Den advokat er først kommet efter det første retsmøde, og så var han meget forvirret sidste gang, vi var dernede, over at der overhovedet skulle have været et retsmøde før det. Det ved han nu, at der er. Og jeg var også lidt frustreret over, at anklageren ikke gør opmærksom på, at forsvaren lige har løjet for retten, og at retten træffer beslutning på det grundlag. Og jeg spørger anklageren, og hun siger, at retten vidste godt, at han var udeblevet, for det står på sagen. Det ændrer ikke på. Altså, der står alt muligt lort på sagen, og der vil jeg ikke klage over, hvis dommeren ikke lige kan huske alle 130 sider. Nej, det er det, jeg klager mest over, at anklageren ikke siger, hey, det er løgn, hvad forsvaren. Jeg klager også over, at der ikke er nogen sanktionsmulighed for dommeren. Men så prøv også at forklare mig. Så lad os sige, at Makker var blevet varetægtsfængslet, og sagen skulle i landsretten, og det tager et år og så videre. Men det gør det nemlig ikke, og det er derfor, jeg gerne vil have ham varetægtsfængslet. Det er fordi, hvis han sidder varetægtsfængslet, så kommer den meget hurtigere på landsretten. Ja, fordi jeg skulle også til at sige, at al den tid, han så tilbringer varetægtsfængslet, den bliver vel trukket fra en eventuelt endelig dom. Præcis, og det er det. Når man dømmer folk, så får du også, altså der er prøvetid, hvis det er en betinget dom, og så videre, og der er så mange forbrydelser på den her. De sidder på et tidspunkt og snakker om hans straffeattest, hvor at det er sådan lidt, nu har sagen været udsat, fordi at de ikke blev færdige på første dag, og i den periode er der kommet mere til straffeattesten, som ikke var kommet med i de papirer, som er blevet udleveret, så det brugte de også en rumtid på at sidde og snakke om. Ja, altså hans straffeattest er så lang, at der er nogle af de der egetræsspænder laver på, fordi det er altså fucking meget træværk i det. Og udfordringen er jo så, at dommerne skal tage alt det andet med. Så hvis du er i en prøvetid, og hvis du for eksempel får et halvt års betinget fængsel, og du så begår ny kriminalitet i det, så skal den nye dom tage det gamle med, og så straffe efter, hvis det var lige sådan, og så videre. Så der snakker de meget om paragrafer, hvor jeg også lige skulle sidde op og have både straffeloven og retsplejeloven oppe på min skærm, for lige at kunne følge med i, hvilke domme han tidligere har fået, som kan indgå i det her. For vi må jo ikke se papirerne. Det er jo kun alle dem, så der var rigtig meget af det her, hvor de sidder og skøjter rundt i de her samlinger af papirer, fordi vi har altså hemmelige system i Danmark. Hvilket også gør retssager pisse kedelige for tilhørere. Ja. Man sidder slet, men jeg kan ikke se side 83. Nej. Og nu så også på side og teknikken kunne ikke helt finde ud af at zoome ind på ting, og de glemmer at tænde for deres mikrofoner og sådan noget. Og det er jo noget af det, hvor at noget af det, som jeg tror, vi kommer til at kigge på i den her folketingssamling, det er tolke. Fordi at tolkene ser meget af det samme, som vi ser, når de skal sidde og tolke for folk. Og der er ikke nok til, at de kan nå det. Så det vil sige, at meget af deres pauser så ender med at gå med og sidde og forklare, hvad der lige er sket. Men så får tolken ikke nogen pause, og det er også et kæmpe problem. Så det kommer der også til at være meget om. Og det er alt sammen dybt problematisk. Nå, men og som nævnt, den her sag fra Næstved, den laver vi en større specialserie på. Det gør vi. Sådan, så I kan høre hele kontekst af, hvad det egentlig går ud på med ham her, der foreløbig i hvert fald er dømt for uagtsom manddrab, fordi han kørte påvirket med sin kone i bilen. Det er det. Og det er jo så det hele det her spørgsmål,
at der ligesom er vidner, som siger, at han havde troet med at dræbe hende og få det til at ligne trafikuheld. Han går selv uskadt fra det, hvor nu har vi så set noget af den her obduktionsrapport, hvor at rigtig mange knogler i hendes krop. Det er helt vildt, som de bare beskriver den mængde skader, der var i hendes krop, hvor man sådan lidt, hvordan fuck kan han ikke engang have forstuet noget? Ja, og det er jo lidt det, at den er virkelig svær, fordi familien vil jo gerne have, at der blev rejst sigtelse for drab, men det er jo så op til politiet at beslutte, og politiet havde jo først forsøgt at handle den af på ganske ulovlig vis. Men nu sidder vi også bare og bygger på i teaseren her, venner. Der kommer mere. Der kommer mere om det, og vi kommer også til at snakke, altså det er jo det her med, at Anders siger, at vi stadigvæk ikke tjener nok penge på det her, til at kunne bruge så meget tid på det, som det fortjener. Men så beklager, at vi ikke har nået alting. Så var der i sidste uge skyderiet i Tingbjerg. Det var der, og vi snakkede lidt om, at ham, som blev skudt, han blev varetægtsfængslet in absentia, hvor at politiet havde fundet en anden advokat til at repræsentere ham, end ham, han havde bedt om, og den anden advokat havde ikke fået lov til at tale med ham først, og politiet havde meget travlt med at komme i retten, selvom de ikke var inden for, havde problemer med deres tidsgrænse, og hende, som mødte Laura Birk, som er anklager i Københavns politi, hun påstod, at han var blevet skudt, mens han kørte hen imod det, og de havde ikke vist nogen af videoerne. Den varetægtsfængsel er blevet ophævet, fordi at nu er den rigtige advokat mødt i retten, og dommeren har kunnet se, at Laura Birk, hun løj. Og der har jeg været meget i dialog med Københavns politi, for ligesom at prøve at finde ud af, hey, det her med, at hun stod derinde og løj om det her, som vi alle sammen kan se, og de har ikke rigtig ville svare på de her spørgsmål, men der kan man bare se, det er sådan lidt, ja, vi har ikke rigtig noget på det her. Så var der jo den her demonstration derude, hvor at der var ligesom mødt... Jeg har været meget ude for at prøve at finde de betjente, der interviewede ham her, som sagde, ja, vi var derude i dialog, og vi prøver ligesom i dialog, og der har ikke rigtig været nogen betjente i dialog. Og så var der ligesom et møde om det her, sådan et offentligt åbent møde, hvor de her betjente... så kom der så 3 betjente, som sagde til mig, at de var inviteret til at komme og tale. Så talte med arrangørerne, som sagde, at de var ikke inviteret til at komme og tale. Og de her betjente stod også sådan mest bare troede folk, og ville ikke rigtig tale med nogen af de lokale. Og der har jeg været meget i dialog med Maria fra Københavns politis pressefolk, og hun siger, at de har haft en dialog med ungdomsklubber, lokale foreninger og SSP-tilbud. Vi sørger for at være til stede i de lyse timer, hvor borgerne kan se vores ansigter og ikke kun uniformer. Det er lokalbetjente, der er til stede, så borgerne kender dem og føler sig trygge ved dem fra politiet, de taler med. Og det er alt sammen løgn. Ja, der var virkelig ikke nogen, og igen, jeg har lydoptaget nogle af de her, altså hvor de også er sådan noget, er du fat svag? Og sådan noget, når folk stiller dem spørgsmål til hvornår man kan tale med dem, om man kan tale med dem om deres våbenbrug og sådan nogle ting. Så det er sådan helt... Københavns politi, det er ret vildt. Men det vil sige, at makkeren er nu ikke længere varetægtsfængslet. Makkeren er ikke længere varetægtsfængslet. Han har fået sin foretrukne advokat. Ja, og han har vist den video, som viste, at Laura Birk løg. Han ligger jo nok stadig på hospitalet. Det kan vi ikke være sikre på, men... Jeg mener, han er kommet ud. Nå, dejligt at høre, fordi han blev trods alt skudt i ryggen af en dumkugle. Ja, og det har vi fået faktisk en masse henvendelser om, så tak til alle jer om det her med våbentyper og dumkugler, og jeg har ligesom måtte læse op på dumkuglens historie, og jeg vidste ikke, at det var åbenbart navngivet efter et sted i Indien, hvor man brugte dem. Jeg troede også, det var fordi, at ligesom, det siger bange, når du skyder, og det siger bange, når den kommer hen. Men ja, de kugler, som politiet bruger, er ekspanderende projektiler, så det er ikke fordi, de eksploderer, når de kommer ind, men de kan, når de ekspanderer, så skilles ad i flere stykker. Ja. Og der er også nogle argumenter om, hvorfor det skulle være bedre og så videre, men det er stadigvæk den samme type ammunition, som er forbudt i krig, bruger dansk politi. Og der er nogen, der skriver om sådan noget med, hvis der er en mand, der løber på 50 meter og ting. Og igen, det handler om, at staten bruger våben. Og der havde jeg faktisk en ret interessant samtale i går med en advokat om, at domstolene på Grønland, eller i Grønland og i Færøerne, har den mere internationale tilgang til, at når du er politibetjent, så har du skærpet pligt til at gøre det, som er mest eller mindst indgribende, og du har et særligt professionelt ansvar. Og professionelt ansvar er det, vi snakker om. Hvis du for eksempel hyrer en tømrer, som er uddannet tømrer, så kan du stille højere krav til ham, end hvis du bare hyrer din ven. Og hvor man i Danmark har sådan en omvendt en, som er, jamen der er også meget, man skal tænke på, og sådan en stakkelsbetjent og den slags. Og der er det meget sket, at vi i kolonierne har en mere demokratisk tilgang til det. Det kan man godt lide. Så summa summarum omkring Tingbjergs skyderiet forløbig er, at det kører videre. Offeret er nu på fri fod. Offeret på fri fod.
Betjenten er også på fri fod. Betjenten er også på fri fod og kan formentlig rundt ud i Tingbjerg og siger, er du fatsvag til folk, mens han peger på sin pistol. Igen, ja, det var et af mine spørgsmål til dem. Det er, kommer han derude, går han derude, og Københavns Politi er sådan, nej, vi henviser til dem, der er derude, og dem, der er derude, spørger sig, om du er fatsvag, hvis du stiller sådan nogle spørgsmål. Så faktum er i hvert fald, at Københavns Politi ved det faktisk ikke, eller vil ikke sige, om de ved noget. Det vil ikke sige, det er lidt vanskeligt. Og sagen mod ham, som blev skudt, den afventer og så nu også, at den uafhængige politiklagemyndighed en dag rykker ud og gør noget, og måske kigger på det her. Og det er jo en af de mange udfordringer, der er i den måde, vi behandler det her system. Fordi hvis du har været offer for magtanvendelse hos politiet, så er du som regel også blevet sigtet for noget i politiet, og så udskyder de sig den sag, og så går du rundt med den, indtil at de finder ud af, om deres egne betjente skal straffes, hvilket de aldrig bliver, men mens den sag så kører, og fordi de sidder over i Aarhus, og de har kun den ene lille myndighed, så går der rigtig lang tid med det, og så bliver det helt udskudt. Og det er et af mange problemer i vores straffesagskæde, fordi jeg har jo selv haft det problem, og vi kan lige så godt tage den nu, at jeg blev sigtet for vold mod politiet sidste gang, jeg blev overfaldet af politiet. Og fordi jeg er blevet sigtet for vold mod politiet, så kan jeg ikke starte som advokatfuldmægtig. Så derfor så skal jeg tjene penge på en anden måde. Og de vil jo ikke starte den sag, før jeg, sagen mod mig, før at de har fundet ud af, at de har betjente, som skal straffes for volden mod mig. Fordi at de kan jo ikke vidne i den anden sag, fordi at de selv nu er potentielt sigtede. Der er også spørgsmål om, at jeg blev frihedsberøvet, som er en administrativ sag, fordi de jo ikke havde noget at anholde mig for, før de opfandt, at jeg skulle have begået vold. De kunne have anholdt mig, men det gjorde de ikke. De sagde, nej, det er en administrativ frihedsberøvelse, for vi ved ikke, hvad du har gjort. De mennesker, som senere sagde, at jeg havde begået vold mod dem, den kan heller ikke køre, fordi der kan de jo heller ikke vidne. Så alt det her kan godt tage rigtig, rigtig lang tid. Og der har nemlig været en far, som selv er advokat, som har delt noget på de sociale medier, om at hans søn er blevet sigtet for at være medvirket til et overfald med nogle andre mennesker, som han aldrig har mødt og aldrig har talt med, på en person, han aldrig mødt og aldrig har talt med, på et tidspunkt, hvor han var på arbejde og kom direkte fra sit arbejde til sin fars fødselsdag, hvor der er vidner, der har set ham alle de steder. Der er alle teledata. Der er intet, der kobler den her dreng til den forbrydelse, som politiet ud af det blå påstår, at han skulle have været en del af. Og fordi han har sigtet den her sag, fordi de bare ikke laver noget på den ligger bare død, så risikerer han at miste sin sikkerhedsgodkendelse i lufthavnen. Så han risikerer også at miste indtægt på, at politiet bare opfinder ting. Ja, det er... Så det er lidt det, og så netop med det her med varetægtsfængsling, at det er også problematisk, at der sidder en dommer og hører på en advokat, der aldrig har mødt en mand, og hører på en anklager, Laura Birk, som lyver om, hvad der er sket, og der er bedre beviser derude, og alligevel vælger varetægtsfængsling. Det siger lidt noget om niveauet i Danmark. Og så over til småtingsafdelingen, ja, tak. Hvor jeg har en klage. Ja. Der er de her thai-bokse færdigretter. Sådan en, du lige smider 7 minutter i mikrobølgeovnen, og så har du en ristung bevares med nogenlunde velkrydret thai-karriret med lidt kylling og lidt grøntsager. Og der er også nogle af dem, som har nudler i. Det kan anbefales. Jeg plejer at køre dem 4 minutter med begge dele inden, så tager jeg nudler eller ris ud, og så kører jeg lige 3 minutter på den mest frosne del, som er den med al smagsdelen, fordi så er der lidt mere bid i ris og bid. Jeg plejede at beef dem op med broccoli og så videre, og nu siger jeg plejede. Ja. Fordi jeg har været vild med de thai-bokser, og man kan også se, det startede med Kitchen Joy, nu er der 5 forskellige fabrikanter. Siden de vandt en test i M, ja. Og det var lige før, at jeg blev praktikant på M, så vi snakker fucking længe. Men så skete der det, at jeg begyndte at spise vegetarisk for 3 år siden, og så stoppede jeg til, der er jo kylling i samtlige af de her thai-bokse. Ja, og det er ikke god kylling. Selvfølgelig er det ikke god kylling i thai-bokse til mikrobølger. Og man er sådan lidt, jeg har skrevet til nogle af de her producenter, sådan lidt, det er ikke fordi kyllingen smager som sådan igennem, og der er et voksende vegetarisk segment. Hvad med, at den her jummede færdigret blev lavet med tofu, eller en vegetarisk udgave med nogle whatever the fuck chunks. Eller bare med de grøntsager, som der er i nogle af dem. Jeg synes, der er kommet færre grøntsager i dem. Det er det nemlig også. Og bare lav den nu, fordi så vigtigt er kylling ikke. Nej, også fordi det er en dårlig kylling. Og jeg har det samme problem med alle færdige salaterne, hvor Lidl plejede at have en ret god en med nogle falafler, og jeg har ikke nogen lugtesans, jeg mistede den i 2006. Og men det er bare, falafel kan være ret uinteressant, når du ikke har nogen lugtesans, fordi det ofte bare er frityrestegt grød med en masse krydderier, aromatiske krydderier til at kamuflere det. Hvor den fra Lidl var faktisk ret god. Rema har også en ret fin kålsalat. Men igen, hvorfor skal der det her, I kalder kylling i? For det smager jo ikke af kylling, det smager ikke af noget. Altså, hvorfor er det, I bliver ved med at stoppe det ned i? Og det smager ikke af noget. Hvorfor? Det er fuldstændig 100%
muligt at skifte ud med tofu, som heller ikke smager af noget. Jeg gider ikke at være den slags... Man kan også bare lade være og bare putte grøntsager i. Jeg gider ikke være den der slags... Jamen, vi skal også have nogle proteiner og noget, der mætter og så videre. Og jeg gider ikke være den der vegetar, der siger, at det smager lige så godt. Det gør det ikke. Det er kedeligt. Men det er kylling også. Put nu bare noget tofu i og se, om der er et marked for det her, mand. Og igen, protein kan du også få, altså hørfrø og sådan nogle ting. Ikke? Altså den der på hele protein, okay, den skal vi næsten tale med en kosternæringsting om, det er med folk, der spiser proteintilskud og siger, at nej, man får ikke nok protein og sådan noget. Der er så få mennesker, som har proteinmangel i Danmark. Altså, jeg ved godt, du spiser proteintilskud. Du åbner for den bliver god en dag. Det gør det. Men hvis vi lige fortsætter med vi fortsætter lige med den her, fordi den her, nu bliver det værre. Fordi det er dejligt at se, der kommer flere vegetariske og veganske muligheder i supermarkedet. Det undrer mig, at de her producenter ikke følger hurtigere med. Og så har vi så nogle af dem, der er frontløbere naturligt, for eksempel. Som jeg hader virkelig, virkelig intenst. Men kom, Anders, jeg du kan godt lide dem. Det kan du. De laver sådan nogle mærkelige sandwich med æg, bacon... Nej, det er derfor, jeg hader dem. Bacon med 2 C'er. Og så som om, at så er det okay. Det er splat. Det er gult splat. Det er gult splat på brød. Jeg vil ikke have gult splat. Og den anden hedder kebabish og sådan noget. Det her, det er noget af det værd. Hvorfor skriver du ikke bare, hvad det er? Jeg serverer splat imellem 2 skiver brød, og så kan jeg købe det, hvis jeg gerne vil have splat. Fordi det, jeg gør, og jeg har sikkert snakket om det før, jeg går ind i det her, der ligger nu en Føtex tæt på et eller andet, hvor så sætter de tingene ned, når de sidste holdbarhedsdatoer og så videre, så kan jeg købe de her ting for 15-16 kroner, som jeg synes, de burde koste. Og det synes jeg er fint. Jeg er kommet til 20. Ja, jeg gider ikke 20 kroner for, hvad det er. I forhold til... Og igen... 16, what a deal. 16, det er en deal. Nej, det var jeg for meget. Nå, men jeg bor på Nørrebro. For 20 kroner kan jeg få en kebab. Jeg kan få en færdiglavet kebab fra en mand, der står og laver den til mig. Jeg kan få falafel og så videre, ikke? Altså, det er der en sang om. Men igen, det her... I andre lande, i England, er det jo en af de største forretninger for supermarkederne. Det er, hvad de sælger med de her sandwiches, og de har så mange gode muligheder. I Danmark, der kan du få den samme sandwich på 5 forskellige måder fra 4 forskellige brands. Og så kommer jeg ind, og så kommer jeg til at købe den her. Og så er det splat, Anders. Det er splat. Og der stod æg og bacon, eller æg og bacon. Ikke? Så jeg får mine penge tilbage. Jeg fik mine 16 kroner tilbage. Det er juraen i det. Nå, det var sådan, jeg må indrømme, jeg kan faktisk meget godt lide dem. Og ja, det smager ikke af æg og bacon. Jeg ved faktisk ikke. Det smager ikke noget. Det smager splat. Jeg aner ikke, hvad det smager af, men jeg kan faktisk godt lide at køre den ned. Også den der kebabish. Men du har også lugtesans. De tilsætter en masse aromatiske ting i, så for mig er det bare farvet splat. Og det var også ude på jurastudiet i København, som nu ligger ude på KUA, som jeg også var modstander i dengang. Jeg var færdig på studiet, så jeg var ligeglad, så jeg kom aldrig derud. Men det gamle, så er jeg jo derude nu, fordi de har biblioteker og sådan nogle ting. Og der har de jo en vegansk kantine, og det synes jeg et eller andet sted var rigtig fint. Men så var der også bare åbenbart et eller andet i deres kontraktkrav, om de skulle lave smørbrød. Og der var en periode, hvor de bare lavede forskellige farvede splat. Altså bare splat på brød. Hvor der ligger en skive rugbrød, og så med rødt splat, eller du kan få med gul splat i dag, og det er det, som de her naturligt, fordi det er jo klart, at de står og tilsætter et eller andet aromatisk, men jeg kan kun smage splatten. Der er ikke nogen tekstur i. De har en ret fin buffet, men hvad er splatten til for, Anders? Men så har jeg jo så endnu en niche-klag på det her. Fordi på en af de her sandwich med splat, så står der så, at den er smæsket og lækker. Smæsket? Ja, smæsket. Det kan man ikke. Jeg vil også sige, at det er et meget tvivlsomt tillægsord at bruge. Og det er den anden grund til, at jeg hader dem. Det er det, der hedder wackaging. Og okay, så her... jeg kommer sent hjem i sidste uge, fordi jeg har været til quiz og sådan noget, og det er den hvide lektie, som er så sjov. Før du udfolder den her generelle wackaging, jeg glæder mig også til at forstå begrebet. Smæske er et verbum. At smæske. At smæske, det er i uhæmmet eller overdreven grad at hengive sig til et eller andet. Det er det. Du er nødt til at sætte noget efter. At bøje det til et tillægsord til smæsket... Det er fandme en gradbøjning af grammatikken, kære venner. Men det er også okay, fordi man kan jo lave det her, og du kan også lave det til et adjektiv, og så videre, et tillægsord. Men fordi det er så meget en handling, så det er meget svært at gøre. Ja, og så hvis det endelig skal være smæsket som tillægsord, så det er altså helt sådan overdreven, uhæmmet smæskeri. Bare sådan lidt, det er en 20 kroners vegansk sandwich fra Netto. Det er lidt uden for spektret af smæskeri, venner. Jeg vil kalde den smæskbar. Nej, men fordi så... Ja, den er ikke smæskbar, fordi du smæsker dig i den her sandwich, så er den væk på 3,5 sekunder, og den mætter dig i 8 sekunder. Men det er jo det er ikke at smæske, jo. Men det er jo det, der er problemet. Okay, og der er et sideklag. Men det er jo det her med, at mange af de her fastfoodkæder jo også prøver at gøre, at deres burger og sådan nogle ting har så lidt tekstur i, at du kan spise flere af dem, hvor jeg sådan, det er jo teksturen, jeg kommer for. Og det er jo en af grunden til, at jeg godt kan lide de der thai-bokse, full circle, at der er nemlig nogle af dem, hvor de har en del grøntsager i og så videre. Og igen, de er også steget pris. Hvad er nu det for noget? Dem køber jeg også det, ja. Men tilbage til
naturligt. Wackaging er den her, hvor du skriver ting på din emballage, som er sådan, hey, hvad er du for en fylderækfyr? Og sådan noget, #smælk. Ja, jeg skulle lige til at sige, når du mener smælk. Ja, lige præcis. Hvor at det er lidt Innocent, som er Coca-Cola-firma, som laver sådan nogle, hey, den her, den indeholder de her ting, og det er en kogersmagt, der siger, det smager godt og sådan ting. Og der er et svensk firma, naturligt gør det også, men dem, der hedder, jeg tror, de hedder Oatly, som er... De laver meget smækkaging. Det er så forfærdeligt. Jeg hader det så meget, men så her i sidste uge var ikke nødt til, men jeg havde ikke mere havredrik. Jeg er så hensynsfuldt et menneske, at jeg gider ikke, når jeg står op om morgenen, stå med min blender og blende min egen havredrik og sådan noget, for den larmer alligevel ret meget. Så jeg prøvede ligesom at købe noget i butikkerne, og så var der kun en 7-Eleven, der var åbent, og så har de den. Og en ting er, at den er dyrere, men så skal jeg også, når jeg så sidder der og spiser min mysli og drikker min kaffe med den her i, alt deres lort med, ja, sådan her kan du bygge Eiffeltårnet, hvor ja, det er virkelig bare den, der står op. Vores karton ligner Eiffeltårnet. Og sådan, gud. Vores hjemmeside kommer aldrig til at have opskrifter. Nå. Det er at læse sådan en Oatly-karton er som at være til en dårlig open mic. Ja. Jeg hørte Morten Wigmans anmeldelse af Robbie Williams på Smukfest, hvor han også skulle have stået og fortalt altså virkelig hack-jokes. Og jeg så, grund til at nævne det, fordi jeg så flere folk, som jeg følger på de sociale medier, bare dele, at han bare stod og ramblede om ligegyldige ting, i stedet for at synge nogle af sine bangers. Så, det er jo nok, fordi han har set Will Smiths koncert fra sidste år på Smukfest. Gjorde han det samme? Han stod med sin Oscar og fæblede om alt andet end at smække Chris Rock ind. Ja. Gud, hvorfor... Okay, det er en meget, meget forsinket klage, men det forstår jeg godt. Jeg tror ikke, man kan få sine penge tilbage, fordi det må være en del af risikoen, som man accepterer ved at vælge at købe en billet til Smukfest. Men således er det igen lykkedes os at skifte emne langt væk fra det, vi egentlig startede på. Vegetarretter. Vi vil altså meget gerne have flere vegetarretter, men I behøver ikke at skrive alt muligt radioreklame, tekstforfatter, kvalitet, shit på jeres karton. Og lad være med at lyve om, hvad det er. Lad være med at kalde den kebabis, lad være med skriv dog, hvad der er i. Altså, jeg vil gerne vide, hvad der er i, og det er ikke bare autisme, det er også bare et spørgsmål om. Så skal der stå kinder krydret sojagranulat Scooby McDoob. Ja, hvis det er det, der er i, ellers så må du finde på dit eget ord. Altså, så må du kalde den en Scooby-Doo-sandwich, og så kan folk blive ved med at synes, at Scooby-Doo-sandwich er spændende. Lad være med at sammenligne den med noget, den ikke er, fordi det er falsk reklame, og jeg synes, det er dybt problematisk. Og det er ikke, jeg vil ikke have alle klagerne fra kødæderne og sådan nogle ting. Det er mere et spørgsmål, for jeg spiser stadigvæk kød, men jeg prøver bare at nøjes med at spise godt kød. Kød, når jeg har lyst til kød. Hvis jeg har lyst til butter chicken, så spiser jeg butter chicken. Hvis jeg har lyst til en sandwich, så behøver der ikke være noget, som de engang... Altså, jeg synes, det er homeopatisk kylling, det putter i, men ja, det var det. Det er et godt begreb. Tak. Det minder mig også om, nu vi snakker om de her... Jeg har en klage over pølsehorn. Og det er ikke alle pølsehorn, fordi der er nemlig nogle rigtig gode pølsehorn. Der findes gode pølsehorn derude, og det er fra Bodenhof. Men så en dag... Jeg elsker, hvis der sidder nogen fra Bodenhof. Nej, han roser. Nej, det gør han ikke. Nej, det gør han ikke, men jeg har været i kontakt med Bodenhof. De skylder mig stadig penge. Ja, fordi der er en Bodenhof, som jeg er kommet forbi. Og så en dag, så går jeg ind, og så køber jeg nogle af de her, som nu også er blevet lidt overpriced pølsehorn. Men igen, det er nogle ret gode pølser. De er sådan sprøde, når du bider ind i den. Det er en rimelig god, sådan lidt sødlig... Altså, de har bare ramt balancen rigtig godt, og med dejlig luftig bageri og så videre. Så får jeg den, og hun står og kigger mig i øjnene, da hun tager den her, putter ned i posen, giver mig den, og så tager den op, så er den kulsort på undersiden. Fuldstændig branket altså sort brændt på undersiden. Og det er to af de sidste, hun har. Hun har solgt en masse af de her pølsehorn, hvor hun har kunnet se, de er fuldstændig brændt. De skulle bare smides ud, og hun er ligeglad. Og jeg er sådan lidt, undskyld, jeg har lige taget en bid af det her, og så opdaget, at den er sort. Så sådan, ja. Hvad mener du med ja? Er de alle sammen det? Ja. Okay, så vil jeg gerne have penge tilbage. Det kan du ikke få. Og så er jeg sådan lidt, okay, ved du? Jeg vil godt stå i den bag. Og jeg er også opmærksom på, at det her, det er en ung pige, som altså hvis ordforrådet består af meget få ord og sådan nogle ting. Altså, hun har jo hovedsageligt fået sit ordforråd fra diverse wackaging. Ja. Hvad med en æg og bacon med 2 C'er, fordi så er det ikke lort. Nå, pølsishorn. For fanden. Nå, tilbage til, hvordan hun reagerer. Du kan skrive til vores kundeservice. Og jeg er sådan lidt, hvad snakker du om? Hvad mener du med, jeg kan skrive? Du kan...
Hvordan kan du stå her i en butik og ikke kunne give mig pengene tilbage, når du ved, at du har solgt noget, som ikke er, som det skulle have været? Hvordan er vi overhovedet herude? For selvfølgelig har man krav på at få pengene tilbage. Man har ikke krav på bytteting. Det er en frivillig ting, som butikkerne gør, med mindre der er fejl på. Her kan de ikke bytte den til noget, der ikke er fejl på, for hun erkender fuldt ud, at hun har brændt dem alle sammen på, eller at nogen har brændt dem alle sammen på. Hun har stadig ikke tænkt sig at sælge dem, men hun vil ikke give mig pengene tilbage. Og så kan man så skrive til deres ting. Så jeg skriver så til deres ting, for der er ikke andet, jeg kan gøre, når nu hun ikke vil give mig pengene. Altså, det, jeg havde lyst til at sætte. Du valgte ikke at tage den i butikken? Jo, men jeg kan jo ikke gøre mere end det, uden selv at bryde loven. Og der har jeg af erfaring lært, at det er som udgangspunkt ikke noget, som man stiller sig selv i en bedre situation af at gøre. Altså, det er sådan lidt... I forhold til at gøre det, der er sådan noget som at bruge, altså hvis de ikke vil tage imod pant, så ligesom altså efterlade panten og så tage vare for det beløb, fordi det er jo et eller andet gyldig valuta. Det er ikke noget, jeg vil anbefale, man gør, fordi nu er politiet begyndt at retsforfølge de butikker, som ikke tager imod pant. Men generelt, jeg står bare der, hvordan er der et menneske, som gør det her? Så sender man jo så en regning på, at jeg skal have de her penge og sagsomkostninger. Og de betaler mig kun pengene tilbage, og ikke sagsomkostninger. Så er jeg så boykottet. Hvad var dine sagsomkostninger? 1.500 kroner eller sådan noget. Til dig? Ja, sgu da. Det er mig, de har svindlet, og ikke har givet mig mine penge. Al den tid, jeg skal bruge på at gå og tænke over det, Anders. Jeg synes, det var ret lavt sat. Altså, jeg har lidt lyst til at tage den i fodretten, fordi jeg synes stadig, jeg har et krav. Er det, fordi du er jurist? Ja. Nej, du kan tage det samme. Det er fordi, jeg er jurist, jeg gør det. Jamen, jeg skulle da til at sige, altså som komiker får jeg jo mange tusind kroner for en halv time, og jeg bruger da rigeligt en halv time på at skrive en relativt sjov mail, hvor jeg brokker mig. Igen, det synes jeg, man skal gøre. Fordi igen, de har ikke nogen lov. Altså, hvis jeg gik i fodretten i stedet for, fordi jeg behøvede jo ikke skrive til dem. Jeg kunne også bare sende kravet i fodretten. Fordi det er et gyldigt krav, at jeg har krav på at få mine penge tilbage. Og så ville de skulle betale et højere beløb i sagsomkostninger og retsafgift. Okay. Så derfor synes jeg, at det var et godt tilbud, jeg har sendt til dem. Men hvis det nogensinde sker igen for nogen af jer, så går vi direkte i fodretten. Og jeg har så boykottet Bodenhof, indtil at jeg så var på Vesterbro for nylig. Og jeg kommer gående der, hvor den er, og jeg ved, at jeg boykotter den, men jeg er også sulten. Men jeg går ind i den superbrus, den ligger sammen med, og de har ikke nogen af de her salater eller noget som helst med gule mærker, og de har kæmpe skilte ude foran. Pølsehorn kun 12 kroner. Og jeg ved jo godt, at de her pølsehorn, som de nu ellers sælger for 25 og sådan noget, jeg ved jo godt, når der er et stort skilt, så er det løgn, ikke? Altså, fordi det er jo Bodenhof, det er jo de her vaneforbrydere. Så jeg tænker lidt, okay, nu prøver vi det alligevel. Og jeg går op til skranken. Goddag, jeg vil gerne købe 2 af de pølsehorn. Du har 2 store skilte stående ude foran, hvor du skriver, at i dag, tirsdag, har du dem for 12 kroner. Ej, dem har vi ikke. Hvem har sat de skilte ud? Altså, det gør vi om morgenen. Ja, det gættede jeg lidt. Så det var for eksempel dig, som hvis du ikke havde den vare, som satte dem ud. Ja, men det er ikke mig, der bestemmer, hvad der skal stå på skiltene. Det er jo tirsdag. Hvad siger loven om? Altså, skal du have den? Skal man tage skiltet ind, når der er udsolgt? Ikke nødvendigvis, når der er udsolgt, fordi der er jo også en vis form for leeway i det her, ikke? Men der begynder også at komme et tidspunkt, fordi at det er ikke hele skiltet. Det her det er sådan en ting, de hiver over den om tirsdagen, hvor de skriver, at de har de her ting. Og hvis det er det største, man kan se på den vej, at de reklamerer med det her, så ja, jeg har også lidt en beef med de her kebabsteder, hvor de skriver kebab 15 kroner, og så med bitte små bogstaver skriver det sådan noget mellem klokken 11 og klokken 11.15. Fordi det er også lidt misvisende. Jeg har også med nogle af de supermarkeder, hvor de skriver prisen, hvor de har blandt selv slik, hvor de så skriver prisen om fredagen som værende den store pris, og med små bogstaver skriver prisen alle andre dage. Ja. Og det er også noget af det, som forbrugerombudsmanden, som er en del af regeringen, tidligere har kritiseret, men ikke har givet gøre noget ved. Fordi den der med et knaldtilbud, der skal lokke mig ind for så at sige, at den er udsolgt. 7-Eleven gjorde den nemlig for mange år siden, igen 20-25 år, hvor de havde cheeseburger til 10 kroner. Og det var noget nyt, at de overhovedet havde cheeseburger i 7-Eleven på det her tidspunkt. Og det var amme i kirken. Det kunne være klokken 8.15 om morgenen, man kom ind og sagde, jeg vil gerne hænge de der cheeseburger. Nå, de er udsolgt, hvor du har en hotter til 25. Ja. Fuck dig, mand. Det er det, og der er vejledninger, og der er en masse, hvor at det er nedskrevet, at det her er ulovligt. Men det er bare noget af det her, hvor at regeringen i form af forbrugerombudsmanden bliver ved med at sige, at det er noget, der burde blive straffet, men regeringen i form af politiet siger, der er også meget at lave i dag. Så det er derfor, at hvis I selv er ude for, altså det er fucking, hvis I får et branket pølsehorn fra Bodenhof, altså så skriv til mig. Så gem det,
at kaste efter den ekspedient, du støder på næste gang, nogen har udsolgt det. Lad være med at gøre det. Ja, det må okay. absolut Det er igen det der med, lad være med at bryde loven, når du klager. Det er lidt en udfordring. Og netop det her med, hvordan du bedst klager, det har vi fået mange forskellige henvendelser om. Det har vi, fordi vi har jo foreslået forskellige ting, og blandt andet så har en, der hedder Lasse, skrevet til os, og det er en meget lang mail, men jeg har læst den, og det er jo den her med, hvad skal vi gøre? Og det er jo også noget af det, man ved som aktivist og så videre. Man skal altid have det der call to action, som de kalder amerikanske kampagner. Ikke? At der skal altid være, at du kan gå ind og give os noget, du kan gå ind og gøre et eller andet. Ja. Og der har vi snakket lidt om, for Anders og jeg har brainstormet lidt. Ja, vi starter måske den store klageskole, Malvers klagemanual, et eller andet. Vi skal lige se, hvad det rigtige navn er. Det er det, ikke? Og I kender os godt, vi er dårlige til at blive enige om et navn. og det er jo også lidt det, at vi er blevet kontaktet af nogen, der gerne vil sætte nogle live shows op. Og så var det, at pludselig fik jeg den her indskydelse, okay, Malvers klageskole, hvad med at vi laver de her live shows som noget klage-interaktivt manual-ting? Fordi ideen om et live show døde lidt af, at vi prøvede det lidt på folkemødet, hvor der var for meget kaos til mig. Og så det bliver i hvert fald ikke, at vi optager et afsnit, som vi plejer, men vi vil stadig gerne tjene nogle penge. Nej, jeg er faktisk endnu mere, jeg vil rigtig gerne vide, hvordan live publikum til en klagedyst ser ud. Ja. Altså, og hvordan vi agerer, om dem i baren bliver super stresset af, at folk kommer tilbage. Den her bar smager rør, og kan vide meget, der bliver klaget sådan en aften. Ja, jeg tror, vi har et dejligt publikum. Altså, det er jo rimelig højt uddannet. Højt uddannede, kloge og veludrustede mennesker lytter til den store klagedyst. Det er der forskning, data og statistik på. Jeg tror, vi har et ret godt publikum. De er rimelig højt uddannet og så videre, dem som vi ligesom i hvert fald får feedback fra. Så jeg tror, at det kunne være ret godt. Og når jeg siger det med penge... needle dick i indbakken. Det er mere bare, at i forhold til at få det hele til at løbe rundt og så videre. Så I kan jo selvfølgelig støtte os på tier.com/klagedysten, og ellers, ja... Så vi prøver lidt at få det til at hænge sammen op, og det går, at vi laver noget live show, men skriv gerne nogle kommentarer, hvis du hører det på Spotify eller på YouTube, hvor det også ligger og sådan ting, om I gerne vil se et show, og hvad I godt kunne tænke jer at se ved det show, og måske også, hvad vi gerne betale for det, fordi min erfaring er, at jo mere folk betaler, jo lettere har de ved at klage over det. så jeg har jo selv stillet op med nogle ting og sådan noget, hvor det også sådan, det må ikke koste mere end 100 kroner, fordi så begynder det også lidt at være, at folk forventer også, at man pludselig kan stepdanse eller et eller andet. Ikke? Ja, nu er de også meget med i redaktionslokalet, men hey, det er dig, der valgte at høre en podcast efter 55 minutter. En sidste ting, inden vi lukker. Lad mig lige sådan hurtigt, bare lige for at sikre mig imod klager. Lad være med at kaste madvarer efter ekspedienter. Skriv en klage i stedet for, eventuelt til broksnabelag klagedysten.dk. Det er en rigtig god idé. Vi klages ud.